Ja, det sker hele tiden, at jeg bliver pleasende. Altså, at jeg bliver pleasende, det ligger så dybt i mig, at jeg kan ikke lade være med at have meget empati for andre mennesker, og så kommer jeg til, og det er helt klart en af mine store udfordringer som sensitiv, at jeg kommer til at blande mine egne følelser sammen med andres, eller andres følelser sammen med mine. Så det der med at prøve at skille tingene ad, at bare fordi, at du føler det, eller han føler det, eller hun føler det, så er det ikke nødvendigvis mine følelser. Men når jeg kommer til at føle for meget, hvad andre føler, så bliver jeg pleasende, fordi jeg gerne vil hjælpe dem til at have det godt, og jeg har den der drift over, at jeg vil gerne have, at de har det så godt som muligt. Ikke? Og der er det rigtig vigtigt for mig, at jeg tager det der skridt tilbage og siger, okay, det er altså hans problem. Og det er hans ansvar, det er ikke mit ansvar. Så der er enormt meget arbejde for mig med at adskille mig selv og andre mennesker.